Skal der vand på vejen? Ja. Så kommer der regn. Ja. Og det er altså værre, end det ser ud, det her. Det er godt nok slemt. Der er nogle fanden, der løber vi også. Jeg tror, de kører lidt langsomt her. Ja. Det kommer sådan nogle til frisk nu. Ja, for satan. Nej, nej. Men vi kører med katastrofeblæs, så længe vi gør det, så kan vi dog blive set lidt. Nej, det er godt nok vildt det her. Pas på det. Ja.